Ding dong der, mester. Jeg har bare ideen. Okay. Altså, EDC salgscheck, ikke? Der finder jeg ud af, hvad hytten skal koste og noget andet. Men EDC giver også forslag til boligforbedring, ikke? Jo. Så hytten ligesom er lettere at fyre af, ikke? Jeg tager ud til folk og sætter en plakat op. Ja, Eddie, Så bliver kahytten sgu udsolgt din ruf der. EDC salgscheck er mere end en vurdering. Det er også relevante råd til, hvordan din bolig bliver lettere at sælge. Fik du chancen så? Luk, Ronny. Eller du får et fradrag over nakken.